Berlingske Media er jo en af de gamle virksomheder i Danmark. Vi har eksisteret som avishus siden 1749. Og vi producerer landsdækkende aviser, regionale aviser, lokale ugeblade, og så har vi omkring 70 websites. Og i alt betyder det, at vi hver uge er i kontakt med ca. 2,6 millioner danskere på en eller anden måde. Så knap halvdelen af befolkningen er på en eller anden måde hver uge i kontakt med vores produkter. Men det er klart, at mail og kontorsoftware har en betydning rent økonomisk. Og det betyder også meget, at det samarbejdsmæssigt på tværs af vores medarbejdergrupper fungerer godt. Så derfor så var vi på jagt efter at finde en billigere løsning end den, vi havde før. Og vi var også på jagt efter en løsning, som betød, at det at dele dokumenter og dele informationer og projekter blandt andet, at det blev så nemt som muligt. Og det var sådan set baggrunden for, at vi på et tidspunkt sidste sommer fik øjnene op for Googles løsning. Jamen egentlig var jeg meget skeptisk. Jeg var faktisk uhyre skeptisk over for det software, som Google har. Blandt andet fordi det jo er webbaseret, og derfor ikke er så avanceret, kan man sige, som det, man andre steder kan købe. Men jeg vil sige, det som overbeviste mig var, at store engelske aviser, som på mange måder minder om Berlingske koncernen, The Guardian og Telegraph-gruppen i London, de var begyndt at bruge det. Og jeg tænkte, at hvis det kunne lade sig gøre at få engelske journalister til at tage vel imod det her Google-software, så kunne det nok også godt lade sig gøre at få danske journalister og mediefolk i Berlingske til at gøre det. Så det var ligesom det, der var en af de væsentligste øjenåbner for mig. Vi har ca. 3.000 brugere, som anvender det til mails og til kontorapplikationer nu. Og der har været indledningsvis en hård overgangsperiode, hvor folk skulle vente sig til at bruge den nye kalender. Det er utroligt vigtigt, at kalenderen fungerer godt for sådan en virksomhed som os. For ellers går der koks i, hvem sidder hvorhenne, hvor er mødelokalet, og hvad skal jeg i øvrigt foretage mig i morgen. Så det har givet os nogle problemer i overgangsfasen, men det er der kommet styr på nu. Maildelen kender folk derhjemmefra. Altså Gmail, som mange af vores medarbejdere bruger privat, er jo fuldstændig den samme som det, man får i den professionelle udgave. Så det har egentlig ikke givet så meget støj. Men jeg vil sige, at det her med at vende sig til at bruge kontorpakken er blevet bedre, fordi vi har givet kurser til folk. Vi har holdt 2-timers sessions, hvor folk kunne komme ind og få et kursus i en kontorpakke til tekstbehandling og regneark og præsentation osv. Og det betyder, at i praksis så har folk ret hurtigt kunne begynde at bruge Google software, efter de har fået installeret på deres computer. Den måde, som man kan dele dokumenter på, det er altså utrolig effektivt, utrolig nemt, og det er utrolig smart, synes jeg, at man ikke skal tænke over, hvor det er henne. Altså det er jo noget, Google sørger for. Tidligere var vi jo nødt til selv at holde store serverpakker kørende og sørge for backup. Og i virkeligheden så havde vi ikke styr på hvordan folk de brugte på tværs af organisationen. Det er meget nemmere nu, fordi der ligger det ude i Googles sky, og man har adgang til sine dokumenter, uanset hvor man er henne. Og for mig personligt betyder det jo, at jeg ikke behøves at bære rundt på en computer, at jeg kan bruge computeren derhjemme, eller hvis jeg sidder på en internetcafé i Danmark, eller hvis jeg er på ferie. Og så kan jeg faktisk få adgang til alle mine mails selvfølgelig, alle mine kalenderoplysninger og alle mine dokumenter. Og jeg kan indgå i samarbejde omkring projekter, som vi selvfølgelig gør, uden problemer. Det synes jeg er den største fordel.